Hej Åben Kirke, dejligt at I kigger med på den her fra stue til stue. Mit tema i søndags, det var forarvelig noget. Forestil dig, at Gud kalder dig til at gå et sted hen, som du hader. Et sted, hvor folk tænker og lever helt anderledes end dig. Og folk, som du inderst inde mener, burde opleve Guds dom, eller i hvert fald ikke hans nåde. Det er præcis det, som Jonas han oplever. Han er en profet, men han er ikke en særlig åndelig en af slagsen. Han er ret fokuseret på, hvad han selv kan lide. Og han kender Gud nok til at vide, at der er lidt forskel på, hvad han selv kan lide og hvad Gud kan lide. Han kender Gud, men han vil ikke være en del af det, Gud gør. Og det store spørgsmål i Jonas' bog, det er selvfølgelig, hvad er det, Jonas har gang i? Hvorfor er det, han ikke vil det? Og det bliver vist os i det sidste kapitel 4, hvor vi sådan hører, hvorfor Jonas har det her store problem med at gå til Nineve. Og det er simpelthen fordi, at Gud er bare for god. Det er faktisk det, der er temaet. Jonas' dilemma var nemlig, at Gud kalder Jonas til Nineve, Assyriens hovedstad. Det er fjendens centrum, fjenderne til Israel. Nogle brutale krabater der i Assyrien. Og det var de kendt for i hele den derværende verden. Være meget, meget brutale. Og naturligt nok, så kan man sige, sådan menneskeligt set, så flygter Jonas. Han forsøger at komme så langt væk fra Guds plan som overhovedet muligt. Men vi ved, hvordan det går. Storm, fisk, bøn, opkast på stranden. Og så en ny chance. Gud insisterer på, Jonas, jeg er ikke færdig med dig. Jeg vil stadig gerne bruge dig. Jonas han går modvilligt til Nineve, og så prædiker han om den konsekvens, der er af nineviternes livsstil, og folket omvender sig på baggrund af hans forkyndelse. Gud viser dem noget, og Jonas, han er ikke tilfreds. Han er faktisk rasende. Han sætter sig uden for byen, bitter og fornærmet, og Gud må konfrontere ham sådan direkte og sige, Jonas, har du grund til at være vred? Vi kan prøve at læse sammen fra kapitel 4, vers 1-4. Men Jonas blev rasende. Tænkte jeg det ikke nok, klagede han til Herren. Jeg vidste det allerede, inden jeg tog hjemmefra. Det var derfor, jeg hellere ville flygte til Tarshish. Jeg ved jo, at du er en nådig og barmhjertig Gud. Der skal meget til, før du bliver vred. Og du er så fuld af kærlighed, at du tilgiver folk. Bare de beder om det. Lad mig dø, Herre. Jeg vil hellere dø end leve, når det skal være på den måde. Men Herren svarede, Jonas, har du grund til at være så vred? Ja, det er noget af en beretning omkring en profet, der faktisk er succesfuld. Mennesker lytter til hans ord, og alligevel så kommer han til det punkt, hvor han tænker, at det er ikke rimeligt, det her. Det chokerende budskab er jo i Jonas' bog, som jo er en komedie, en bibelsk komedie. Og om Jonas har levet eller ej, er slet ikke pointen. Nu tror jeg nu nok, at han har eksisteret som person. Men det er slet ikke pointen i beretningen. Beretningen er, at Jonas' bog viser os en Gud, der elsker dem, som efter vores standarder i hvert fald er forkerte mennesker. Dem, som er fjendtlige, dem, som er uretfærdige, dem, som er uværdige. De er urene. Det er simpelthen en forarvelig noget. Evangeliet handler ikke om at isolere os fra verden, men om at bevæge os ind i den, selv der, hvor vi helst ikke vil være. Jesus viser os, hvad det betyder for os som kristne. Han rører ved det urene, det syge, dem som ifølge Moselov ikke måtte have kontakt med mennesker, som var raske. Men han forandrer det syge, det som var udstødt. Han spiser med syndere, han opsøger dem, vi andre ville undgå. Kristenlivet er ikke en undskyldning for at trække sig fra verden. Det er termotøj at blive en kristen. Termotøj til at gå ud i kulden. Ikke isolering for at isolere dit hus og så blive inde i varmen, sådan som det måske nogle gange kan blive med noget sådan kirkeliv. Jesus han siger det faktisk på den her måde, han sender os ud som får blandt ulve. Det står i Matthæus evangeliet kapitel 10, vers 16. Med andre ord, det kan godt være, at det virker som om, at det er koldt derude, men vi er ikke desto mindre sendt derud. Men tillid til, at Gud formår at bevare os. Men ofte vælger vi at isolere os selv. Vi frygter for verden, for det, der er omkring os, for det, som
vi synes er forarveligt, det som vi synes er besværligt, i stedet for at være lys i den verden, vi er sendt til. Vi holder os i vores kristne boble eller i vores trygge familieramme derhjemme og glemmer, at Gud faktisk kaldte os til at gå til mennesker, ikke væk fra dem. Jonas' bog er en bog om dig og mig. Vi er Jonas. Må ikke også du og jeg har dømt nogen ude, som virkelig havde brug for fællesskab med Gud? Brug for fællesskab med dig? Brug for fællesskab med os? Jonas' bog er også en bog om den Gud, som allerede altid har elsket verden. Selv dem, som ikke elsker ham. Jonas' bog er en bog, der fortæller os, at Bibelens Gud er villig til at udfordre de velbjergede, for at invitere dem, som er på afstand af ham. Jeg håber, at det giver anledning sådan lige til at tænke lidt over det liv, vi lever, velbjerget og trygt, kaldet til at gå ud med et budskab, men nogle gange går vi måske i en anden retning med vores liv og vores prioriteringer af nogle forskellige grunde. Så kunne vi ikke lige prøve at tage nogle spørgsmål her sammen? Jeg kunne godt tænke mig, om I som gruppe kunne snakke lidt om, hvor flygter du fra Guds kald? Måske ikke sådan fysisk, men i dine holdninger til mennesker, du finder svært at elske. Og det andet spørgsmål er, hvordan kan vi som kristne øve os i at røre ved det urene? Det, som er uværdigt, det, som ikke er sådan særlig gudeligt, men på en Jesus-lignende måde. Ikke ved at være naive, men ved at bringe Gud med os ind i de rum, hvor vi færdes, de mennesker, vi er sammen med, de arbejdspladser, vi færdes på, de kollega-relationer og naborelationer, som vi har. Jeg beder til, at I får en rigtig god aften. Gud velsigne jer alle sammen, og for at se, om I kan få en snak omkring nogle af de her spørgsmål, eller noget helt andet, som er dukket op, og så lad det være optakten til også at bede for hinanden, at Gud må gå med os der, hvor vi er sendt til. Tak, I så med.